Jeg kan godt lide at være sammen med andre mennesker. Hvis man lærer noget fra dem, og de lærer noget fra mig. Altså, mig giver det gode ting. Jeg synes, jeg lærer noget meget af de andre. Lærer danske retter. Vi laver en god gammel dansk ret. Kuldormer hedder det faktisk. Altså, det er en god gammel husmandsret. Ja, det er også noget der, ja. Altså, det er sund gammeldags mad. Ja. Og det var noget, vi fik som børn. Det er en ret, som man var meget almindelig, dengang vi var børn. Og så er der også en ret, som måske ikke alle husmødre har lyst til at gå i gang med. Så derved håber vi, at der kommer en masse mennesker og prøver at spise noget af det gamle. Det er fordi, jeg godt kan lide at være sammen med andre mennesker. Og vi har et godt, dejligt sammenhold. Og det er rart at komme ud og møde andre mennesker og være med til at også se og gøre dem glade. De sidder jo og roser os for det, vi har gjort, og det gør os stolte over, at det, vi har lavet, det er rigtig godt. Så det er vi meget glade for. Ja, og så er der jo også kammeratskabet, der opstår ved at være her, ikke? Det betyder jo også noget, når man kommer op i alderen. Det er noget med at komme ud af døren. Helt sikkert. Der er da helt mange gode oplevelser. Altså, vi har jo faktisk en god oplevelse hver dag fra det, vi er. Så, nej, nogle specifikke noget med, at man har tabt tallerkenen på gulvet og sådan noget, ikke? Det er vi alt for rutineret til, så det sker ikke. Nu praler du. Altså, jeg tror, folk kommer efter, altså hvis de er alene. Ellers kommer de på grund af hyggens skyld. Ellers hvis de kommer hjem fra arbejde, de kan nå at lave mad. Og så tror jeg også godt, de kommer for at være sammen med de andre mennesker. Ja, vi kommer og mødes her kl. 12. Vi tæller mange, der skal være med til en aften. Så går og snakker, hvad vi skal handle ind, og hvor meget skal vi handle ind. Så går vi ud og handler sammen. Så kommer vi tilbage. Så deler vi opgaverne ud, hvem der skal lave hvad. Og så går vi i gang. Jamen altså, jeg vil blive ved med at være her så lang tid, jeg er sund og rask. Det er helt klart. Der er ikke noget, der står foran mig lige nu, der vil sige, at nu holder jeg op om en måned eller to. Fordi det har jeg alt for meget glæde ud af. Det ville være vanvittigt at stoppe. Så jeg vil blive ved så lang tid, jeg overhovedet kan.